Ja, vi skulle lave den der Ask Us video der, og ja, skulle stille nogle spørgsmål, og så vil vi svare på dem. Ja. Første spørgsmål er fra Simon Nielsen. Hvad synes I om mig? Jeg synes, du er helt vildt sød og er rigtig god ven og mærkelig og alt muligt. Du er rigtig god ven og sød og... Det samme som Lykke. Det samme som Lykke. Så skriver han det samme, eller så er det ham igen. Mit udseende fra 0 til 20. 19, 18, 15. 16. Er jeg sød, spørger han om. Ja. Ja. ja, Har I haft sex? Nej. nej, Min personlighed fra 0 til 20. 11. 13. Nicole. 17. Ses vi i aften? Jeg tror han med en halv bal. Nej, det gør vi ikke. Nej. Mikkel Nielsen. Mit udseende fra 0 til 10. Ja, 8. 9. 8. Er jeg sød? Ja. Ja, sikkert nok. Personlighed 0 til 10. Jeg kender dig. 10. 9. Og så skriver han, hvorfor spørgsmålstegn. Jeg har en anelse om, hvad det er. Og Det er sådan, hvorfor det er 10, tror jeg. Nej, det kan være, hvorfor det med Lykke ham. Nå, det er lige meget, det gider vi ikke snakke om alligevel. Nej. Putte, hvad synes I om mig? Du er helt vildt sød og en god ven. Ja. Du er rigtig, rigtig sød og Ja. dejlig og flink, og du er en god ven. Lige Michelle og Læk. Julie, Albert. jeg kan ikke sige til efternavn. Var det rigtigt, det jeg sagde nu? Ja, Albert. Albers. 3 personer i hver hvad? 3 personer i hver elsker. Jeg elsker mange. Jeg elsker. Ja, for eksempel, Den går i det er fordi den går i det der. for eksempel, jeg elsker de 2, og så Julie. Ja, jeg elsker de 2, og så... Jeg elsker mange. Jeg elsker mange, ja. Hvad synes I om mig? Du er rigtig flink og sød. Du ved, hvad jeg synes om dig. Du er alt. Jeg kender dig ikke bedst. Jeres bedste minde med en valgfri person. Det er mange. Vi har haft mange minder, men Jeg jeg har er også også med dem. Og... rigtig mange minder. Hvad er det der? Med pausen. Hvor hvem var det? Hvordan er pausen? Hvorfor gør jeg? Kan du bare sætte en pauseskærm med det? Nej, altså de sætter Sådan! Okay, jeres forelskelse. Jeg ved ikke, om jeg Hvad mener han med det? Nå, min første nu. Jeg ved ikke, om jeg er forelsket nu. Min mand. Det ved jeg ikke. Hvad med dig? Jeg ved det ikke, om jeg... Jeres idol. Jeg er ikke rigtig nogen. Jeg har heller ikke. Okay, Jakob Frølund. Er I stramme? Jeg er meget, meget, meget stram. Jeg ved ikke, hvordan det skal sidde. Hvor den skal sidde. Jeg ved ikke, hvad min hånd, hvor min hånd skal være. Jeg skal også lige til at sige det. Hvad synes I om mig? Altså, det virker rigtig ikke flot. Flink hedder det. Og hvem siger det? Du slap af. Hvem siger det? Jakob Frølund. Hvem er det? Jeg ved ikke, hvem er. Du virker rigtig flink, og du er mega lækker. Og, ja. Jeg kender ham ikke. Er der med muskler? Ja. Lad være med at pille på mit arm, Nicole. Okay, Rikke Klemsen. Hvad synes I om mig? Du er bare Dejlig, alt. Du er bare så smuk, og du er der altid for en. Og... Ja, det samme som Skøt, det. skøt. Mit udseende fra 0 til 20. 1. Er det rigtigt? Ja. 20. 1. Og når vi siger 1, så med nogle plus 19. Nej, jeg mener 1. Plus 19. Okay, 13 cirka. Plus. Nej, prøv, det er mig, der vælger her. Så er det bare Min personlighed fra 0 til 20. Det har vi lige sparet på. Min personlighed, ikke min udseende, din spasser. Har jeg lige gerne hende 20 på det? 20 for personlighed. Jeg giver Nej, bare... for udseende. Nå, jeg giver bare 20 i alt. Okay. Så synes jeg lige, vi skal tige stille. 18. Tak, du er også 18. dejlig. I er dejlige, skriver hun så. Lige måde. Lige måde. Hvad betyder jeg for jer? Kan du være? Det betyder meget.
Ja, Det betyder meget. Lad mig, om vi kan være her på sådan. Nå, ja. Ja. Ej, vi må godt lide det igen, det der. Nå, ja, det betyder rigtig meget. Eddie Heinecker! Hvad siger mig, du er mega klam? Hvem er det? Hvem er Eddie? Hallo, hvem er Eddie? Okay, jeg er færdig. Hvad var det for en grin? Jeg ved ikke, jeg kender dig ikke. Ja, du er men bare klam. Jeg kender dig desværre ikke. Ja, hvem vi helst have sex med? Selvfølgelig min mand jo. Det ved jeg ikke. Med mine... Det siger jeg ikke. Okay, Dennis Olsen. Hvad synes I om mig? Du er... Jeg ved det ikke, mig. Hallo, hvad synes I om mig om Dennis? Du er Flink og Flink og og så sød og en er god dejlig. ven og... Hvad er vores mor? Hvad hedder jeres mor? Olga. Lubika. Bibi. Hvad sker der på den her pisse, mand? Kan I se, mand? Okay, Så er det Olga Thomas. Thomas, min skat. Hvad synes I om mig? Jeg starter. Du er mega lækker Det er og fordi, dejlig. det er min Og hans mand. Ja, og min mand. Og så er du mega, mega nuttet. Og du er virkelig forelsket dig. Og nuttet. Ja, lad være med at svare for mig. Og så er du bare... Så er du bare dejlig. Og så ved mig, der er du bare dejlig. Jeg kender dig ikke så godt, men stadig du er dejlig. Ja, det er dig og sammen, og du er en rigtig god ven. Sej og tror jeg. bare dejlig. Jeg kender dig ikke. Hvordan så lang kommer tid. I i skole hver dag? Bus? Ja. Det er lige Cykler. virkelig, jeg skal også Cykler. være. Jamen, jeg kan... Altså, vi går hen til Jeg spurgte, om vi skolen, ikke ville eller være med. boldklubben, så kommer vi. Ja, men man skal godt kunne se mig sådan, det er det ikke. Jamen, Okay, og hvordan ser jeres forhold til jeres fædre? Fædre? Det, Nej, jeg tror, er det ikke mor? Altså, fædre, det er far. Fædre, det er far. Nej. Far. Nej, Det det er er mor. ens far. Det er sgu da Fædre. mor. Nej, Nej, det det er er far. mødre. Nå ja, fædre. Ja, og det er nok... Ja, okay, det snakker vi ikke om. Okay. Det er fint nok. Det er dejligt. Kasper Skov Olsen. Hvad synes I om mig? Flink. Det er dejligt. Jeg ved ikke, hvem det er. Ved I, hvem det er? Nej, Ja, det er ham, der Ah, klubben ja. med. Du er flink. Josefine Terkelsen. Hvad synes I om mig? Det er bare Du dejligt. er dejlig, skat. Jeg kender dig ikke. Samme her, jeg kender. Kage eller enhjørninger? Jeg tager tissemænd. Dansk Exotic. Tobias Petersen. Hvad er jeg? En dreng. Hvad er jeg for jer? En dreng. Jeg vil ikke være for at drikke. Hvem er det? Sød nuttet en. Ja, det er. Hvem er det? Du er en god ven. Og sådan lidt nuttet. Ja, okay, så spørger han sådan, er vi gode venner? Ja. Ja. Sikkert nok. Men jeg ved ikke, jeg tror, jeg har fået noget, jeg ikke kan dele. Okay, bye. God ven fra 0 til 10. 10. Lad os bare sige 10. Ja, lige bare. Stop, Hvad er jeres forhold til mig? Det er sgu da pisse godt. det kører bare. Kan godam. Kan godam. Kan godam. Kan græn. Back to angry. Okay, du læser den. Er det ikke klart? Hvad synes I om mig? Du er dejlig, du er smuk, du sidder, du er der bare, du er lækker, så du er bare, dejlig, skat. dejlig, du er dejlig, Du skat, skal du er bare, være, som du er, du for betyder det er alt for bare... mig, du er så god til musik, Jeg og elsker dig. Det er samme som dem. Du minder mig om så søde de kvinder, du har. og jeg elsker dit høje grin, man kan bare høre det i klassen, Okay, jeg er færdig. Betyder jeg noget for jer? Du betyder alt. First computer. Du betyder alt for mig. Du er bare som en Ja, fantasi. du betyder alt, du er bare så smuk, Du er ligesom den der jeg elsker, jeg kan Fanta høre her. dit grin, mand. Det er det samme som dem. Chips. Yes, længe. That's chips. Chips, det er bedst. Begge dele. Hvad for noget, hvad var spørgsmålet? Yndlingsfilm. Yndlingsmusiker. Yndlingssanger. Lykke. Lykke. Jeg er død. Lykke. She is dead. Lykke. Slap af. Lykke. Min yndlingsfilm. Det er Twilight. Slap af. Min yndlingsfilm. Det er Twilight. King Kong. Ej, jeg ved det ved jeg ikke. Og min yndlingsskuespiller, det er nok... Justin Bieber er det. Han er ikke en skuespiller. Det er bare en skuespiller. Yndlingssanger, det er nok alle mennesker i verden. Men ikke Kim Yndlingssanger. Larsen.
Min er nok Tom Shaver. Michelle, slap af. Ja, det er ikke mig det der. Okay, det var vores Ask Me video. Er vi allerede færdige? Let's know. Everybody get with us. Call me maybe. 81, 61, 76, 78. Ring lige til os. Seriøst, ring lige til os. Ja. For nummeret. Hvad? Jeg har lige sagt det jo. Nej, prøv lige at sige dit nummer igen. 81, Ja. 61, 76, 78. Det ringer I til. Ja, ring til det. Skal måske holde den stille. Ja, men det kan jeg ikke. I ringer til det. Call me maybe. Og hvis I vil have en fræk samtale. Ej, okay, jeg stopper. Moin, moin. Moin.